SDU i Slagelse, de har mange unge mennesker, der meget gerne vil ud i virksomhederne og hjælpe virksomhederne til at få gang i butikken. Astrid, du har været på Anneberg i Odsherred og forklaret en hel masse til en masse virksomhedsledere og skoleledere og organisationsledere. Hvad var dit budskab? Jeg vil gerne vise, hvordan SDU i Slagelse prøver at samarbejde med virksomheder. Hvordan vi kan få vores studerende til at engagere sig i det i virksomhederne. Hvordan de kan få udbytte af at arbejde med cases, at arbejde med virksomheder. Og det kan være små virksomheder, store virksomheder, iværksættere. For at få, man kan sige, at vi taler både mulighed for ansættelse, praktikskrivning, men vi taler også om en form for aktiv læring, at de lærer rigtig meget af at komme ud og se, hvordan det, de har lært, kan bruges, at de kan være til nytte for virksomhederne. Så det, vi prøver at vise, det er, at de studerende, vi har her, rent faktisk kan gøre en forskel for virksomhederne. Og inden du kommer i alt for godt gang, ja, så skal du lige fortælle, ja, de unge mennesker, I optager her på, ja, Syddansk Universitet, hvad får dem til at søge ind her? Jamen, dem, der søger ind her, det er studerende, der gerne vil have en kommunikationsuddannelse og en sproglig uddannelse, og også en økonomiuddannelse. Så vi har HA-studerende, som tager en erhvervsøkonomisk uddannelse, og vi har kommunikationsstuderende, som tager en uddannelse i international virksomhedskommunikation. Så de vil meget gerne ud og arbejde med kommunikation. Det er vigtigt for jer at komme ud, og eleverne samarbejder med virksomheden, og virksomhederne, som vi har hørt, har været vildt begejstrede. Ja, vi har haft et stort succes med det samarbejde, vi har haft. Det, vi gerne vil vise, det er, at uddannelse ikke først er teori, og så ud og bruge det i praksis, når man engang er færdig, men at vi hele tiden bliver klogere undervejs i samarbejdet. Så det handler om, at så tidligt som muligt, og hos os er det første semester, lige når de starter her til studiestart, at der har vi et projekt med en virksomhed her i Slagelse, som giver dem noget case, som giver dem et forløb, så at de faktisk fra dag et, når de starter på stedet her, kommer i kontakt med en virksomhed. Og det fastholder vi løbende under hele uddannelsen, så de, i et andet semester har vi et tværgående case. I tredje semester har vi måske virksomhedsbesøg, noget case, hvor en virksomhed kommer ind og præsenterer sin case. Og så har vi praktikforløb muligheden. Og så til sidst, så skal de skrive bachelorprojekt. Og så er ønsket jo, at de i det her forløb her har fået blod på tanden til at gå ud og banke en virksomhed op og sige, jeg vil meget gerne skrive et projekt omkring nogle problemstillinger, du oplever i din virksomhed. Og hele det her projekt gør jo, at de studerende ikke er så angste for at gå ud og banke på døren, og at virksomhederne kender vores studerende og ved, hvad det er for nogle problemstillinger, vores studerende kan løse for dem. Der var en virksomhed, som havde nogle af jeres elever ude, og de var sådan tænkt, hvor meget tid skal vi bruge på det, men de endte med at blive super, super glade. Ja. Vi havde en case, vi kalder det case camp, og det er om foråret et tværgående forløb, hvor vi prøver at kontakte virksomheder, eller vi har virksomheder, der har kontaktet os, omkring muligheden for at samarbejde. Hvis de har en problemstilling, så har vi en gruppe studerende, og det kan være en gruppe på 30-35 studerende, som arbejder med virksomhedens projekt. Og det gør de hen over 48 timer, og så, så præsenterer de projektet for virksomheden eller en løsning. Og så er virksomheden som regel sådan frit stillet til, om de kan bruge det eller ej. Men det har været en dundrende succes. I år, eller det har så været sidste år, havde vi også Odsherreds Forsyning, som jo var helt fantastisk glade for deres projekt. Vi har haft Danske Bank inden, som har haft studerende til at løse deres projekter. Vi er hvert år på udkig efter virksomheder, som har lyst til at stille deres problemstilling til rådighed for vores studerende. Og det har været en kæmpe succes, både for vores studerende, som jo ofte har fået job i de pågældende virksomheder efterfølgende, og for virksomheden, som har pludselig set deres virksomhed med andres øjne. Nye, friske øjne, nye, kreative øjne, hvor man måske er vant til at løse tingene på en bestemt måde, så kommer de pludselig og siger, hov, kunne vi ikke gøre noget andet? Så det har været et stort udbytterigt samarbejde. Hvis ikke jeg tager meget fejl, så de virksomheder, I henvender jer til, og dem, I kommer, det er nogen, der aldrig nogensinde bruger, vi plejer. De er friske, åbne og modtagelige for en ny input.
Ja, de virksomheder, som henvender sig, ja, men det er også tit virksomheder, som meget gerne vil i kontakt med de unge. Der er jo også en gevinst for virksomheden at blive set af unge studerende. Det er jo ligesom morgendagens medarbejdere, de ser her. Det er virksomheder, som meget gerne vil vise sig for de nye generationer og vil være, og er åbne. Ja, de er åbne for det her og tager imod med kyshånd det, de får fra vores studerende. Men det er ikke altid, de har været det fra starten. Der har været nogle øjenåbner undervejs, at de lige pludselig måske har haft en praktikant ude, måske har haft en, som har ligesom åbnet deres øjne for, at de unge studerende faktisk kan give dem noget helt nyt, kan komme med nogle nye blik på det. Specielt kan man sige, at de sociale medier kan være en udfordring for mange virksomheder, både tidsmæssigt, men også fordi det sker så meget på dem. Rigtig mange af vores studerende har kunne vise virksomheden, hvor langt de kan komme, hvis de bruger de sociale medier på den rigtige måde. Astrid, virksomheden i Aalborg, de blev overrasket over, at et lille firma, en lille skole i Slagelse, var frisk og kom op til Aalborg. Vi prøver at ramme lidt bredt. Vi er i Slagelse, vi er i Sorø, vi har haft virksomheder i Korsør, og faktisk var det også, der kontaktede os og spurgte, vil I være interesseret i at lave noget sammen med os? Og ja, helt sikkert, det er vi. Man kan sige, at vi skal være opmærksomme på mulighederne for transport. Hvordan kommer vores studerende til os her? Men hvis vi kan løse det, noget af det blev tydeligvis løst ved online, at de kunne sidde hjemme og arbejde og arbejde på Zoom. Men hvis vi kan løse logistikken, så er vi helt klar til at komme til os her, og også er også klar til at komme til os og samarbejde. Men det er jo det, der er problemet for Odsherred Kommune, det er, hvordan kommer de jo unge mennesker derop, for der er rigtig, rigtig langt derover. Men der er ikke særlig langt til Slagelse eller til København. Nej, men det har noget at gøre med transportforbindelserne, at de studerende kommer tit fra København. Altså vores studerende kommer i meget høj grad fra København, og så sætter de sig ind i toget og står af på banegården her. Udfordringen er så, hvordan kommer de så fra Slagelse eller København til Odsherred, hvor der måske er mindre direkte transport. Der går en pensionistbus to gange om året. Ja. Men hvordan skal Odsherred løse sådan et problem? Fordi de vil gerne have de unge mennesker op og bosætte sig og tage uddannelse osv. Kunne man forestille sig, at I lavede en afdeling i Odsherred? Ikke sådan umiddelbart. Det, man kunne forestille sig, det var, at man prøvede at lave noget midlertidig bosætning, eller et sted, hvor de studerende kunne opholde sig, imens de laver en opgave. Er der et sted, de kunne være? Kunne vi lave noget online? Kunne der være nogen på nogle lokaliteter, så vi havde noget online-undervisning, de mødte ind til? Kunne vi have noget med noget fælles bustransport? Kunne vi løse det ved hjælp af de midler, der er til rådighed? Umiddelbart tror jeg, at SDU har 6 campuser. Jeg tror, de har nok lige nu. Men jeg kunne sagtens forestille mig, at vi kunne løse det ved hjælp af noget online, ved hjælp af noget mulighed for overnatning. Jeg har hørt noget om muligheden for, at sommerhuset er ledig i vinterhalvåret. Hvis vi kunne finde på nogle kreative løsninger, så kunne man jo se, hvordan det udvikler sig. Det, jeg tænker på, det er Odsherred Erhvervsforum. De har nogle erhvervsfolk, som går ud og hjælper iværksættere, starter dem op, og når de så er kommet lidt videre, så kan de få professionel bestyrelse og så videre. Det ville jo være et fantastisk supplement til de erhvervsfolk, der er med de unge mennesker, der så kommer ind og giver et input, som er helt anderledes end det gamle erhvervsfolk har i rygsækken. Helt enig. Altså, det vil give et rigtig boost til nogle af de ting, der sker i forvejen. Så det handler jo om at finde ud af, hvordan kan vi så rent konkret gøre det. Vi har også samarbejdet med Kalundborg Erhvervsråd, og vi har en tidligere studerende siddende der, så altså, vi er klar, og vi vil gerne. Vi skal bare finde modellen. Jeg har fået nogle kontakter efter mødet i sidste uge, hvor de har ringet og spurgt, om vi kunne være interesseret i noget samarbejde. Muligheden for, at de studerende kunne overnatte, blev drøftet. Så vi skal finde modellen. Kalundborg har jo også arbejdet på at finde en model for at få studerende til Kalundborg, så man ikke også vi kan. Koster det noget? Nej. Det er helt gratis. Vi vil gerne have to af dem. Ja, men hvor lille en virksomhed,
går I ud i? Jeg har en helt konkret virksomhed, der er en lille bitte, som virkelig har behov for sådan nogle eksperter til at komme og indvende virksomheden. Jamen, enkeltmandsvirksomheder. Vi har iværksættere, hvor der er en enkelt iværksætter, som har taget en praktikant ind, og, eller som har leveret en case til vores studerende. Så størrelsen, vi har fra de helt små til Danske Bank, det er alle størrelser, der er... det, der er vores, hvad skal jeg sige, måde at arbejde på, det er, at virksomheden, hvis den er interesseret, tager kontakt til vores virksomhedskonsulent, Michelle Hasselbach, og aftaler et møde. Det, der er, hvad skal jeg sige, kernen i det, det er, at det skal passe til fagligheden. Det skal være noget, hvor vores studerende kan bringe deres faglighed i spil, så at det ikke er en helt anden faglighed, der er efterspurgt. Så vi har vores virksomhedskonsulenter, som sidder helt klar og kan matche studerende og virksomhed, og de behov, så begge parter får noget ud af det. Så det er begge veje? Ja. Er det er målet, at der skal være en arbejdsplads, når det slutter? Nej, det er ønsket. Så hvis det er, at eleven har gjort det godt nok, så finder virksomheden ud af, den liv kan vi simpelthen ikke leve uden. Det er ønsket, det er, at de har fået gjort sig så uundværlige, at virksomheden kan se, at jamen, jeg kan simpelthen ikke fungere, hvis ikke vi lige ansætter den her. Men der viser sig jo også, at der er vækstmuligheder, når du ansætter en akademiker, jamen, så vokser virksomheden. Så både medarbejdermæssigt og økonomisk. Det giver nogle ting til virksomheden. Det giver nogle nye muligheder, nogle ting, som virksomheden får øje på. Og også nogle ressourcer. Altså, hvis man er en mand, så er der rigtig mange ting, man skal nå. Så en medarbejder, der kan være med til at pege på nogle ting og hjælpe til med at gøre nogle af tingene nemmere og smartere. Så ønsket er jo et job. Måske et studiejob efter et praktikophold, som kan føre til et varigt job. Når jeg hører akademikere, så er det en høj løn, og en, der simpelthen sidder helt heroppe, og mester han render ned på gulvet og fejrer. Jamen, det er en gammelt stereotyp. Det er jo unge studerende, som i praktikperioden arbejder gratis. Som studenterhjælper skal de have lidt løn. Men så hen ad vejen, så vokser de jo ind i virksomheden. De starter ikke helt herop. Så det er ganske almindelige unge mennesker, som gerne vil gøre en indsats for den virksomhed, de er i. Har du en solstrålehistorie, hvor det er, at der er en, der sådan er kommet ud og mester, han har sådan været meget skeptisk, nu kommer de der og skal lave på det hele? Jeg har en virksomhed her i Slagelse, hvor ejeren var meget skeptisk. Han skulle ikke have nogen praktikant, og han var blevet spurgt flere gange, ønsker du ikke at få en praktikant? Og han havde sagt nej. Og så til sidst, så havde han så sagt ja tak. Og han havde fået en, der i den grad havde revolutioneret hans kommunikation på Facebook, og det gik bare over al forventning. Så året efter meldte han sig til et caseforløb, hvor 50 studerende gik ind og kiggede på hans markedsføring, og han kunne slet ikke varme ned. Han har gået rundt her og solgt den her idé her til Slagelse Business og fortalt, at det, han har aldrig gjort noget, der var bedre for sin virksomhed, end at tage den enkelte praktikant, som førte til vores case-samarbejde. Så ja, en kæmpe solstrålende historie, og der er flere af dem. Vi har også en, der blev ansat i virksomheden efterfølgende. Efter hun i hans virksomhed? Det var en anden virksomhed. Nå, okay. I Korsør. Ja, så. Hvad er det for en pige, man skal have fat i, som for at få en ud og arbejde gratis? Jamen, det er en medarbejder i SDU Rio, som hedder Michelle Hasselbach, og hun sidder her i Slagelse og er lige til kontakt, og hun er lige med det samme klar til et møde. Hvor meget skal man forberede sig? Hvor meget skal man sætte sig ind i? Hvor meget tid skal man bruge? Fordi der kommer en studerende, som ikke ved ret meget om virksomheden, og der skal man så bruge tid på at sætte eleven ind i det. Jamen, jeg kan høre på dem, der har været i gang med vores virksomhedssamarbejde, at de er blevet overrasket over, hvor hurtigt vores studerende er selvkørende. De skal måske præsenteres for den overordnede, men så finder de rigtig meget selv ud af det, og de er utrolig selvstændige. Og jeg kunne også høre på mødet i Kalundborg, at de havde stor erfaring med, at de var fuldstændig selvkørende, vores praktikanter. Så i starten, ja, lige lidt omkring, hvad det for en type virksomhed, og så kører de ellers selv. Dem, der søger optagelse her på
SDU, er det nogen, som er meget bevidste om, hvad de vil, så de på forhånd er motiveret til at ville noget? Det kan jeg ikke sige ja til. Det er nogen, der finder ud af det undervejs. Og det er blandt andet derfor, vi har igangsat det her. Det er for at synliggøre en vej. Det her er jo en humanistisk uddannelse og en samfundsvidenskabelig uddannelse. Det er ikke en professionsuddannelse, så der er ikke et, jeg bliver bagefter. Så det handler meget om at synliggøre, også over for den studerende, hvad er det for en virksomhedsidentitet? Hvad er det for en professionalisme, du gerne vil oparbejde? Så jo flere muligheder, den studerende møder undervejs, jo mere bliver de klar over, hvad det er, de kan. Så det er jo ikke kun for virksomheden, vi gør det. Vi gør det også for, at de studerende bliver mere bevidste om, hvad er vores kompetencer, hvad er det, vi er gode til, og hvad er det, vi gerne vil, når vi er færdige her. Men det må også være fantastisk, fordi de får noget undervisning, kommer ud i det virkelige liv og kommer tilbage, og så har de nogle spørgsmål, som de ikke har tænkt på. Som ikke de vidste var et problem. Altså, de møder nogle problemer. De vidste ikke, at det var et problem, men de vidste heller ikke, at de måske godt kunne løse det. Fordi de faktisk viser sig, at de havde nogle ting, så kommer de tilbage og får ligesom mere konkretiseret, hvad er det for nogle, hvad vil jeg have ud af min undervisning? Så de bliver mere målrettet selv i deres læsning, i deres studie, fordi de begynder at blive opmærksomme på nogle problemer, som de synes kunne være spændende. Og rigtig mange af dem vælger så at skrive et bachelorprojekt, et afslutningsprojekt, ude i den virksomhed, de har arbejdet med. Så virksomheden får ligesom en løsning, en analyse af nogle problemstillinger, helt gratis. Det, jeg hører dig sige, det er, at alle virksomheder godt kunne være et emne for jeres elever på en eller anden måde. Ja, det er helt klart. Alle virksomheder vil kunne være et emne for vores studerende og for samarbejde med os. Hvad skal ham, den lille fabrikant, så, der ikke har tid til noget som helst, medmindre han får tilbudt en flybillet på første klasse til Thailand, hvad skal den lille virksomhed gøre som det allerførste? Ringe til SDU Rio. Michelle tager telefonen. Og hvad sker der så? Så sætter hun et møde op med den pågældende og taler om, hvordan kan sådan et samarbejde komme til at fungere. Hvad er dine behov? Hvad vil vores behov være? Og så vil der være en dialog. Og så fortæller han, jamen jeg laver flødeboller, og så har hun et kort stående, og når der så kommer nogle elever og siger, jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal. Jeg vil være med flødeboller. Fint, det vil jeg gerne. Ja, faktisk. Så kommer der en studerende, der har behov for at skrive et projekt, eller en underviser, der gerne vil introducere sin studerende for en case. Jamen, så har vi den her virksomhed, der laver flødeboller. Men virksomheden skal jo også markedsføre, sælge, købe ind. Så der er jo rigtig mange ting ud over. Nu bliver det svært. Der er mange ting ud over produktionen, hvor vores studerende kan gå ind og hjælpe til og sige, det her, det kan vi godt hjælpe dig med. Jamen altså, der er en fra Nordvestnyt, der ringer og spørger, skal der en annonce med igen? Den side er i orden. Og konen, hun sørger for alt det sociale på de sociale medier. Hvorfor skal han bruge tid på en fra jer? Fordi vores studerende kan gå ind og finde ud af, jamen, hvor kan tiden bruges bedre? Hvor kan vi ændre i nogle strukturer? Hvor kan du bruge tiden endnu bedre? Vi kan designe en hjemmeside. Det kan godt være, at konen kan det, men så kan hun så måske også bidrage med nogle andre ting. De kan komme ind med et helt andet overblik, og gå ind, og de kan også gå ind og kigge på kunderne. Hvad er det for nogle kunder, I henvender jer til? Kunne I få mere ud af at henvende jer til de her kunder? Så de kan gå ind og finde ud af, hvor er det, der kunne være nogle ting, der kunne optimere virksomhedens drift. Og så kan de komme med nogle løsningsforslag. Og så kan de eventuelt selv være med til at implementere det, eller de kan sige, det gør I. Men jeg peger på, at det her kunne være en måde at gøre det på. Ham, der var meget skeptisk, som lige pludselig går og fortæller om alt det gode om jer, har han haft nogle gode ture ned til banken? Det er jeg ret sikker på. Det er jeg ret sikker på, at han har haft overskud ud af det samarbejde. Han har i hvert fald fået nogle helt utroligt gode løsninger og fået meget synlighed.